1, og nu. Jeg skal have den gule. Mine drenge og piger, damer, mænd og damer, katte og hunde, griseskildpadder og marsvin. Velkommen til den her video. Jeg er helt ny på Fødselsparty-kanalen. Det er min allerførste video. Nej, jeg har taget min lille søster og min, og Vidak Rajevic, de er lige bag kameraet. Og det er sådan, at vi skal lave en tegnekonkurrence bagefter, men Vidak, men skal vi bare gå i gang? Yes. Hvor lang tid? Vi har 6 minutter. 6 minutter til at tegne det hele? Ja, vi har 6 minutter og 60 sekunder. Og vi okay, på tegnet. I har 2 minutter. 2 minutter tilbage. I har 2 minutter tilbage. Jeg har 2 minutter tilbage. Nej, nu kan jeg lade dem at skynde sig. 45 sekunder. 45 sekunder. Winnie. Der er 13 sekunder. 13. 14. Okay. Der er 13 sekunder. 13. 14. Vi tager en stemme fra Victor. Nej. Må jeg godt lige tage det færdigt? Må jeg godt tage det færdigt? Okay, fint nok. Skal vi tage et ekstra minut? Ja, vi tager lige et ekstra minut. Vi får 60 sekunder mere. 1 minut. Bum, det var det. Tiden er gået. Andenplads vinder af bedste. Viser vi vores tegninger. Jeg har været lidt stresset her på det seneste, men nej. Se lige, skriv VS, hvis I godt kan lide den her tegning. Jeg skal bare lige sætte den til på kameraet. Ja, det er måske sådan her. Jeg putter dem op på kameraet. Ja, putter op på kameraet. Kommentarfeltet, hvis I elsker min tegning. Det der, det er til og man kan ikke se det på grund af det. Er det ikke rigtigt? Så skriv lige VS i kommentarfeltet. Hvis I elsker, hvis I skriver, Teodora, I kan også få en chance, hvis I skriver TS i kommentarfeltet. Fordi jeg var glad for, at jeg kan hjælpe en af fremtidens allerstørste... 2 sekunder. Har du tegnet det der? Det er flot. Allerstørste danske YouTube. Allerstørste internationale, globale YouTube-stjerner. Klokken, jeg ved det ikke. Vi ses, og så skal vi. Skal vi danse? Ja.